Starten er gået til Tuborg Jysk 4 års Grand Prix, og det er med flere heste i føringskampen. Partusimoni tages lidt med ro fra start. Indvendigt Præsteren, udvendigt Pondosborg, derimellem nummer 4 Parter Secret. Og de kommer helt ud på vingen også. 6 Permento, galop for Præsteren indvendigt. Poker Avalon finder ud i en position og får galop på i første sving, da Præsteren søgte ud af i banen. Det er Pondosborg til front, Permento op udvendigt, Parter Secret ind i ryg. Der var flere galopper nede i feltet. Præsteren og Poker Avalon er stort set ude af lejen. I føringen nummer 2 Pondosborg, nu presser nummer 6 Permento over forbi stadion. De første 500 meter afviklet efter 13-3. 2 Pondosborg svarer nummer 6 Permento, der kravler ned i ryggen. Dernede sad ellers nummer 4 Parter Secret, der ligger med som tredje. Favoritten nummer 5 Partusimoni ligger første hest i anden spor. Indvendigt 7 Pinocchio HJ er 4. og 5. Derefter har vi nede i feltet indvendigt 8 Poeten Blåbjerg. Udvendigt for denne har vi siddende nummer 11 Picasso Sisa. Picasso Sisa har fået ryggen på Partusimoni på vej frem i feltet. Det er dog fortsat hjemmebanehesten 2 Pondosborg, der fører fuldt af Charlottenlund hesten 6 Permento. Så i inderbanen den fynske 4 Parter Secret, udvendigt favoritten 5 Partusimoni. Partusimoni slæber med sig nummer 11 Picasso Sisa, kilometerne afviklet efter 16-9. Der er helt stille på Jysk Væddeløbsbane, hvor 2 Pondosborg fører, men publikum kommer med igen. 2 Pondosborg i front, udvendigt nummer 5 Partusimoni, indvendigt 6 Permento. I ryg der indvendigt 4 Parter Secret, udvendigt 11 Picasso Sisa, der sidder helt perfekt. I tredje udvendigt nummer 12 Præsident Bravour, 7 Pinocchio HJ, 10 Pican Broker, 8 Poeten Blåbjerg, 3 Poker Avalon, nummer 9 Pontiac og nummer 1 Præsteren er væk. De er forbi stallene for sidste gang, og det er nu med cirka 900 meter til stregen i front 2 Pondosborg. Henrik Lønborg har snakket derby med Pondosborg. Det er de jyske derby i dag. 2 Pondosborg tættere frem, nummer 5 Partusimoni. Flemming sidder bumstille med 5 Partusimoni. Men Pondosborg ser ud til at vil være med i sejrskampen inde bag ved 6 Permento. Begge de to rygkørte Permento og Picasso Sisa får perfekte løb. Det gør Parter Secret nu begynder kusken at køre lidt på deres heste. Ind igennem sidste sving 2 Pondosborg, udvendigt nummer 5 Partusimoni. I tredje spor kommer 11 Picasso Sisa sendes frem. 11 Picasso Sisa runder Partusimoni. Partusimoni går ikke med. Det er 2 Pondosborg, det er 11 Picasso Sisa bagfra, 12 Præsident Bravour er favoritten storslået. Bagfra forsøger også 4 Parter Secret, det er 10 Pican Broker, det er Picasso Sisa midt i banen, der har overtaget. 12 Præsident Bravour kommer, 4 Parter Secret kommer længere ud. Picasso Sisa har i ryggen Permento, det er i øjeblikket dansk. Så kommer svensk udvendigt Præsident Bravour, helt udvendigt den fynske Parter Secret. Indvendigt kommer Sten Juhl, gør det igen! Han vinder med 6 Permento! 6 Permento.